Først har vi taget årets vareforbrug og sorteret efter den største til det mindste, og det har vi gjort ved at trykke heroppe i sorter. Derefter har vi flyttet de her tal ned til årets vareforbrug i tabellen, og derefter skal vi finde de akkumulerede vareforbrug. For at finde de akkumulerede vareforbrug har vi for eksempel her taget det her tal og plusser med det her tal, og så får vi det her tal. Så man tager hele tiden det største tal, plusser med det der er mindre, og så får man det akkumulerede vareforbrug ud for hver leverandør. Derefter har vi skulle finde procentsatsen for akkumuleret vareforbrug, og det har vi gjort ved at tage akkumuleret vareforbrug og dividere med akkumuleret vareforbrug lagt sammen, så vi har bare sat et dollartegn, som du kan se heroppe. Og så fandt vi procentsatsen. Og da vi oplyst, at A-leverandøren omfatter 20% og B-leverandøren 50% og C-leverandøren 30%, er Arla og Danish Crown derfor de største leverandører, og lige med A-kunderne, leverandørerne.